Nu ved jeg jo godt, at de fleste gider ikke høre om problemer. Og det er jo fordi, de her problemer, dem er der nærmest tjære på. De hænger fast, og man gider dem ikke. Fordi man kan ikke komme af med dem igen, eller hvad. Men det er faktisk ikke alle problemer, der gør det. Det er kun nogle enkelte problemer, som når at blive rigtig tjæreagtige. Og ligesom, man kan ikke slippe af med dem. Men hvad er der med dem? Det er, når to ting... To prioriteter er lige store. Du har den her fyr, han vil rigtig gerne flytte hjemmefra, egentlig. Men hans gamle mor er syg og dårlig, og kan ikke klare sig alene. Så han står og siger, det vil jeg godt, men det her. Og så er det ligesom om, de her to prioriteter, de er simpelthen lige store. Og så bygger der sig et rigtig fedt problem op. De fleste situationer, der når man lige at tænke, nej jo, men det er jo lidt vigtigere end det her. Det vil sige, at der er en forskel, og det gør, at så kommer der action, fordi så bevæger man sig i retning af den prioritet, som er størst. Og der, hvor problemet er, det er lige de steder, hvor at de to prioriteter, de er næsten lige store, og så går bevægelsen i stå. Jeg faktisk malet et problem herover. Jeg ved ikke, om det ligner særlig godt, men vi har ligesom den ene del og den anden del, og så her, der clasher vi sammen. Og det er ligesom sådan, det er. Der kommer sådan en kugle af energi, hvor man ligesom siger, de prøver ligesom at mase sig vej forbi hinanden, og kan ikke komme forbi hinanden. Og så kan der gå år og dage, hvor den her ting ligesom bare vokser og vokser. Det interessante, det er, at sådan et problem er faktisk lidt, hvis I forestiller, at den her store sten, at den står og balancerer på et lille bitte punkt. Det er sådan så, at hvis man nu kunne få den ene prioritet til at være større end den anden ved at snakke med en person, som ligesom påpeger, jamen, sådan og sådan, og så tænker, gud, det er jo rigtigt. I virkeligheden, så kunne de her to ting måske, de her to prioriteter, de kunne kombineres, sådan så de slet ikke ramlede ind i hinanden mere. Og så kommer der action på igen. Og det, man kan kende et problem, hvor at de her prioriteter er lige store, det er, at der er ikke nogen action, det er ligesom, det er gået i stå. Men nogle gange skal der bare puste til det, og så er der en af de her prioriteter, der overvinder den anden, og så bevæger problemet sig og holder faktisk op med at være et problem. Hvad kan du bruge det til det? Jamen, du kan bruge det til at virkelig undersøge de her to prioriteter. Er de lige store? For hvis de nu ikke er lige store, men der rent faktisk er en forskel, så kan du få problemet til at opløse sig. Det opløser sig ikke. Det begynder egentlig bare at gå i en anden fase. I stedet for at ramle mod hinanden, så bevæger det sig pludselig i en retning, fordi den ene prioritet er større end den anden. Okay? Så